Du var længe om at blive... Motorisk... Nej, at blive voksen. Det kræver jo noget. Man skal lade barnet leve i sig selv. Nej, barnet skal hjælpes på vej. Ja. Når man er et problembarn, som du var. Ja. Folk har jo sagt, når de ser billedet af Henning, så tror de, det er mig. Der var ikke engang en, der troede, at jeg var totalt modebevidst, fordi han havde set en masse billeder af min farfar i alt muligt mærkeligt tøj. Så sagde han, det er sgu da ret sejt, du går i sådan noget tøj. Så sagde han, det er altså ikke mig. Michael var alle steder. Han var opdagelsesrejsende på sin egen måde, og hvis han skulle redde en fugl, så fik han fingrene i klemme i kloaklåget og sådan noget. Han var aldrig i børnehave. Vi flyttede så meget, og hver gang vi flyttede, så kom han bagerst i køen. Jeg var selvfølgelig ked af, når han var rebelsk, ikke? Og når han i første klasse ikke kunne sidde stille, fordi han aldrig var vant til at være i en institution. Altså, forældre vil jo altid deres børn noget godt, og har en masse idéer til, hvordan de kan hjælpe dem, og hvordan de kan få dem godt afsted og sådan noget, ikke? Jeg gad bare ikke at høre på, hvor de ville have mig hen. Det gælder om at komme så meget væk som muligt. Altså, væk fra hans kontrol, og væk fra, at han kunne ligesom se, hvad der skete, ikke? Alle vores venner var militærnægtere, og på den måde havde jeg ikke nogen tillid til hans verdensbillede.